Nu skal jeg nok trille over i sne. Mere
spændt på, om du kan bevæge dig, eller hvad? Jeg tror aldrig. Det er simpelthen bare klippes op. Der fandt også der stor bakke ind under. Hvad skal du have tage på deroppe? Ja. Nå. Hvordan skal du få drikke kaffe nu? Ja, det skal nok blive. Jeg kunne høre på det altså noget der bliver blå. Jeg kunne høre på det at Johnny er kommet i gang. Det er det sådan. Det er ham blød. Blød det også lige. Det er også fordi han er Pass!
stop nogle meter op. Kig op. Gå tilbage. Kig op. Lina. Igen.
sammenhold, som helt for sult. Hva? Nej. Vi har sgu alt spændende, men vi kan ikke ind. Hva? Kør nu selv. Ja. Ja, det var så fint. Du siger, at Camilla, vi skal arbejde sammen! Kom lad over! Det er godt, det er Lille. Kom her! Du er med, kom ind! Kom ind, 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 Emma! Emma!
mange af de her er helt unge, altså et år yngre. De to er lige kommet ind. Ja. Det er to sønne. Kom du bare fra mig, kom du bare fra mig, du sjælp, han er lige snart. De går i chef. Ja, det er det, jeg siger. Du ser fra start, så er det slut. Ja. Så tænker man, at det er de samme gear. Ja. Kom igen. Han er også må hjemmefra, jo. Han bor et af de få steder med landpost tilbage. Julie! Ja, der Det er sjovt, den her.
vi er der stadig. Du kan se de små her. Altså, vi føler os så små, når vi kommer op på andet år og spiller med dem, ikke? Men det er jo sådan, når vi så kommer sammen på små ind, ikke? Og så om et år, så er de vokset 15 cm. Rammer to. Det er godt, rammer to blå. De står også selv og venter på hjørnet. Det er i orden, når du får så meget sol i øjnene. Hvis det er været... Smir bukser, vil til bevis. Hvis det er været en kamp, så er det virkelig, at så det ser ud som om Poul lige er lidt fejldømt. Nå. Her i håndbold der. Det er der kaffe med, at der er dommer, der er gjort det. Ja, vi er rundt om. Nå. Men så I den gang? Nej, ikke. Om er det rigtigt, at der var de der fejl? Ja, det er mere end en kvart, om man kan handle sig her. Det er ikke Poul rundt alligevel. Nej. Men jeg så kun lige det der, hvor de stod der klapper af dommeren der. Ja, ja. De virker ikke helt tilfreds. Nej. Nej, det er godt fejl. Så kan du ikke i gaffe. Nej.